Det kører du. En dag jeg kom i skole, så det mig helt gæt. Jeg mødte min veninde, og hun var lidt genert. Så snakkede vi lidt sammen og sludrede som man gør, når man er helt forkert og så upopulær. Jeg vil være en heks, en af de der gode, med magiske kræfter og en rigtig heks. Jeg vil være en heks, en af de der gode, med magiske kræfter og en rigtig heks. Næste dag var lørdag, der skulle vi fri. Men gamle onkel Egon, han ringede fordi der var et stort problem, og problemet det var det. Min tante var besvimet, så måtte nogen til. Jeg vil være en heks, en af de der gode, med magiske kræfter og en rigtig heks. Jeg vil være en heks, en af de der gode, med magiske kræfter og en rigtig heks. Da jeg kom hjem til Egon, der stod jeg og kiggede lidt. Da jeg så på min tante, fik jeg det rigtig skidt. Jeg spurgte hende, hvordan hun havde det ikke godt. Hun var en ældre dame og havde levet godt. Jeg vil være en heks, en af de der gode, med magiske kræfter og en rigtig heks. Jeg vil være en heks, en af de der gode, med magiske kræfter og en rigtig heks. Jeg lukkede mine øjne og tænkte kun på hende. Jeg mærkede noget magisk, det føltes som en vind. Jeg åbnede mine øjne og så ned af mig selv. Da tante hun sprang op og var rask alligevel. Jeg vil være en heks, en af de der gode, med magiske kræfter og en rigtig heks. Jeg vil være en heks, en af de der gode, med magiske kræfter og en